do you change people's minds? You ask them questions. Det var noget, en meget dygtig engelsk lærer sagde til mig en gang for nogle år siden på et kursus, og det har taget meget til mig. Jeg skal bruge det i morgen, hvor jeg skal træne nogle PM'ere fra TDC Erhverv i problemløsning. Jeg skal lære dem noget, som egentlig lyder meget simpelt, men som faktisk er meget svært. Det handler bare om at stille spørgsmål til årsager til et problem, i stedet for bare at stange den første og bedste løsning ud. Egentlig lyder det meget simpelt. Selv min 3-årige datter kan finde ud af det. Hvorfor det? Men helt så simpelt er det nok alligevel ikke, for det handler også om at stille de rigtige spørgsmål. Modellen hedder 5 gange why, og den viser jeg nu. Den stammer fra en dag, hvor fra 2 af mine kolleger, Mette kom for sent på arbejde, kom løbende forpustet op ad trappen og mødte Tina, som hun havde møde med, og kom for sent. Tina sagde så, hvorfor kommer du for sent på arbejde? Jeg blev så lang tid at komme frem. Så kunne Tina jo godt, hvis ikke hun havde lært om 5 gange hvorfor, så kunne hun godt have sagt, jamen så må du bare tage tidligere hjemmefra. Men Tina vidste godt, at man skal spørge 5 gange hvorfor, så hun tog den her i stedet for og sagde, at jeg stiller et nyt spørgsmål. Hvorfor tog det lang tid? Og Mette svarede, jamen jeg måtte gå i stedet for at cykle. Så kunne man have været hurtig og sagt, tag bussen i stedet for. Men det gjorde Tina ikke. Hun sagde, jeg stiller et spørgsmål til. Så sagde hun, hvorfor måtte du gå? Jamen min cykel var punkteret igen. Og Tina hørte det lige igen. Så i stedet for at sige, pump den hårdere, så den ikke punkterer, så sagde hun, hvorfor er den punkteret? Og Mette svarede, jamen der sad en sten igennem dækker. Og Tina kunne jo bare have sagt, jamen så lad være med at køre på grusveje. Men hun vidste, at 5 gange hvorfor, det skal der til. Hvorfor stak den igennem? Og så sagde Mette, jamen det er fordi det er ved at være et slidt gammelt dæk. Og så var det Tina kunne komme med løsningen og sige, få dig et nyt dæk. Og så havde hun netop fundet frem til root cause i det her problem. Nu er det selvfølgelig meget simpelt, men det var faktisk det handlede om, at ved hjælp af at stille nogle få spørgsmål, så kunne de komme frem til en bedre forståelse af, hvad det her problem gik ud på. Så det er en af de ting, jeg skal træne i morgen, sammen med en masse andre værktøjer til at identificere problemer, finde årsager til dem, finde løsninger osv. Det skal jeg prøve i morgen. Hvorfor det? Og det med at stille spørgsmål, det gælder også dig. Så hvis du har lyst til at vide mere om, hvordan det er at arbejde i TDC, så klik hernede, der hvor der står skriv en kommentar, lige her. Og så stil mig et spørgsmål, så skal jeg nok svare på det. Og så kan det være, at du bliver klogere. Eller også så bliver jeg.